så råber jeg noget til det Claus Bort og dommer, ikke? Så siger jeg, kæft mand, der er frispark, ikke? Så siger han, hold nu din kæft, Kine Toft, mand, og se at få styr på din højre kant, den du har overhovedet. Midtjylland away. Ja, jeg har ikke nogen gode minder derfra. Nej, heller ikke så mange. Fordi, jeg vil sige en ting. De kysede os på fysik, og på det der power, de havde med Christian Bach og Thy og Frank Christensen. Det var sådan noget powerfodbold. Wow. Ja, ja. Og jeg kunne huske, de kom altid der. Men til gengæld, så igen, der var bare lige nogle perioder, hvor vi lige kom over den der hurdle. Fordi vi havde svært ved at slå dem, hvor vi vinder 2-0 ud. Ja. Du spiller, jeg spiller. Ja, det er rigtigt. Og jeg kan også godt huske, at vi slår dem der, fordi at det var ikke mange gange, vi gjorde det. Jeg tror faktisk, måske det var den eneste jeg i en periode. Jeg tror faktisk, det er den eneste gang, vi slog dem dengang. Ude, ja. Men det er også et sted at spille, ikke? Altså, jeg tror, jeg synes også, vi kan dele lidt ud af, hvordan det er. Altså, man tager bussen, ikke? 4-5 timer, ikke? Og du ved, du stopper motorvejen, så kører du bare på Lars Tønskids marker ind i Midtjylland, ikke? Altså, der er ikke noget at se. Og I lå bare og sov. Jeg var den eneste, jeg kunne ikke sove jo i bussen. Det ved ikke, om du kan huske, jeg sad altid og spillede på min PSP. Jeg sad og spillede manager på min PSP. Det er rigtigt. Jeg havde Monza, som jo er... Ikke? Ui, den dag, det er godt scout. Gytkær. Ja, jeg ser tidligt af Monza. Det ser jeg allerede tilbage i 8-9 stykker. Der ser jeg noget fremtid i Monza. Men jeg ved ikke, om der er nogen, der har prøvet det før, men jeg kørte jo og hele... Og så snus. Du havde snus. Jeg har stadig. Der kører jeg jo Monza-karrieren helt ud, så spillet stopper. Jeg kunne ikke komme flere. Som den eneste nogensinde. Ja, jeg tror. Noget Guinness. Jeg skal lige have kigget på noget Guinness på et tidspunkt. Men de ture... Det kan jeg godt huske på den der, du havde. Ja, PSP. Man kan også få film. Du ved godt, at du var grund til at købe det. Ja, fordi det så den, så sjovt ud. Fordi det var manager. Ja, det var manager. Ja, det var og så kan jeg huske en anden ting. Vi spillede lidt partners også en gang imellem. Uha, ja. Men Midtjylland away. Midtjylland away. Jeg har rigtig mange dårlige oplevelser. Ja. Det bliver jeg nødt til at sige. Ja, de havde altid lynhurtige kanter. De havde rigtig gode boring. Kanter. Boring, ja. Havde jeg så fat i én kamp. Og det var i pokalfinalen. Ja. Og der havde jeg fat i ham. Det var jo meget dig på højre. Jeg kan ikke lige huske det. Han fik meget lige chesten. Meget dig mod Leon Jessen, Jonas Boring, Kildentoft, Fetai. Højre kanten var os to, ja. Venstre kanten var de to. Du var også hurtig. Ja. Jeg var ikke hurtig. Jeg hjalp dig meget i den kamp defensiv, fordi der for en gang skyld lavede jeg noget defensiv. Jeg kan huske Flemming Petersen, han siger til mig efter kampen. Vi spiller ikke, det er ikke pokalfinalen, det er Midtjylland away det her. Ja. Jeg sejler rundt, ikke? Altså, de her afrikanske Rilwan Hassan og de der, jeg kan slet ikke følge med. Og hvis jeg ikke er fuldstændig skarp, normalt så kan jeg jo godt, du ved, forudse spillet og de her ting, som gør, at man ikke kan se forskellen så meget. Men hvis jeg ikke er det, så sprang de fra mig, ikke? Og jeg var, du ved, jeg brokkede mig meget til dommeren og sådan noget. Det var Claus Bo. Claus Bo, han var dommer i den her kamp, ikke? Og vi blev kørt rundt, ikke? Jeg tror, vi var bagud 2-0 i pausen. Det var faktisk, den bliver 2-2. Det må vi lige tjekke. Så bliver 2-2. Mener Nordstrand er på lån tilbage. Det kan jeg godt huske. Og hætter net. Det er faktisk mig, der ligger op. Den kan jeg godt huske. Første halvleg. Jeg tror, den bliver 1-1, den kamp. Jeg tror, det er 2-2. 2-2. 2-2. Ja. Yes, det er rigtigt. Jeg godt. Det er også en af mine første. Jeg har klippet mig skaldet op til den kamp. Mig og Kenny Olsen. Ja. På hotellet. Æbletop. Ja. Ja, det hedder æble. Æble. Undskyld, men du æble. Ved mit danske ordforråd ikke så godt. Du var også lige kommet, jo. Men jeg klipper mig skallen til den kamp, den kamp, du lige nævner der. Det kan jeg godt huske. Og ved du, hvad der er det sjove i den kamp? Nu er det sjovt. Det var ikke sjovt i den kamp. Bag 2-0 i pausen. De kommer over og siger til mig, trænerne. Du skal lige... vi står simpelthen og overvejer at pille dig ud. Det er aldrig blevet. Okay. Og en gang før, men det er en anden historie. Tom Køller. Jeg har jo prøvet at blive taget ud i pausen. Jeg er helt færdig. Jeg er helt væk. Ikke? Så råber jeg noget til det Claus Bort og dommer. Ikke? Så siger jeg, kæft mand, der er frispark. Ikke? Så siger han, hold nu din kæft, Kine Toft, mand, og se at få styr på din højre kant, den du har. Det er rigtigt. Det siger han til mig. Han var faktisk en sej dommer. Elskede ham. Fordi han var god. Elskede ham. Få nu styr på dig selv, mand. Han altså, gik, der var mange dommer, mistet... de gav mig bare gul kort, hvis jeg brokker mig. Men han sagde noget igen sådan, og det var godt. Altid bemyndtet rigtigt. Og så tid med stille. Få nu bare styr på din højre kant, i stedet for det der pis der. Lige sådan en har jeg også med ham. Og det tror jeg også er en Midtjylland-kamp, hvor jeg siger et eller andet. Jeg kunne huske, jeg stod overfor en af de der store midterforsvar. Jeg fik ikke ben til jorden, så brokkede mig i frispark. Så siger, hvad med, at du begynder at få dit første touch i orden, før du begynder at brokke det til mig? Ja, ja. Så ved du hvad, så du kan ikke andet end at grine det. Og så smiler han. Men hold kæft, han var god. Han var en af de bedste dommer i Danmark. Så det var jeg elsker. Ja.
Fantastisk dommer. Men ja, vi havde det sgu hårdt Midtjylland. Derovre havde vi det hårdt, ja. Vi havde det hårdt derovre. Så også banen var altid sådan lidt blød. Var ja. Sådan en gammel mark, du ved, de lige har. Hvor har vi plads? De satte altid de hvor kampe. Kan vi sætte stadion op? Det gør ja. Vi ude på den mark, så satte de det der. Men det var en meget, meget fedt stadion. Omgivelsen var ja. Fede, det var tæt. Ja. Men, ja. Ja, man må tage hatten af for det, de har fået på banen. Ja, det gør det godt. Så færdigt.